Et af de 14 store sejlskibe, der ligger til kaj i Fredericia her i Pinsen, det er den norske fuldrigger Sørlandet. Det er den ældste fuldrigger, der stadig er i brug, bygget i 1927 i Kristiansand i Norge. Og Sørlandet er også den eneste fuldrigger med eget kor. Det kan du høre allerede nu, Sørlandets shantykor. Og Thomas Schmidt Nørgaard, de synger på livet løs, og du har vist nok fået en af shantysangerne med hen til mikrofonen, ikke? Ja, nej, faktisk ikke endnu. Det virker sådan lidt som om, at de her 30 sangere her, de virker som havfruer virker på sømænd på de publikum, der er her omkring. De har tiltrukket en rand af mennesker, der står her omkring og tager billeder af dem foran landgangsbroen til den russiske fregat Standard. Jeg går lige her hen til Helge Ekberg, som er en af sangerne, og hiver ham lidt væk, fordi det ikke... Der er blæst på bælgen her, kan vi vist roligt sige. Helge, som jo ligesom sine sangerkolleger har en rød strømpe på og en grøn strømpe på, styrbord, bagbord, eller er det omvendt? Helge, shanty-sang, hvad?